Jo, alle sammen, det er Amon her, og i dag så er vi i gang med vores nye gaming-podcast, og nu er jeg sammen med Tommy, a.k.a. Oh, yeah. Cute Geekface. Oh yeah, yo. Jo, fortæl mig lidt omkring dig selv. Hvem er du egentlig, og hvad laver du? Oh shit, det er ikke god til, men mit navn er Tommy, kommer fra Sjælland, no. Jeg kan godt lide anime og manga. Tja, hvad mere skal jeg sige? Hvad for en video laver du? En gang sad jeg og lavede AMV'er, men nu er jeg mere støjet med det. Så jeg er begyndt at lave sådan nogle gameplay-videoer nu. Sådan nogle mere sådan anime gameplay let's plays video danske. Anime let's plays videoer. Hvad? Og du synes, det er sjovt, eller hvad? Altså... Ja, yeah, jeg synes, det er meget sjovt. Yeah. Det er i hvert fald også fordi, der er ikke rigtig nogen, der gør det faktisk. Laver sådan nogle videoer af nogle andre danskere. Jeg tror faktisk ikke rigtig, der er nogen. Men og mere sådan en kanal. Jeg laver sådan en kanal, der er mest sådan fokus på japanske spil. Bare generelt japanske spil mest. Så, ja. Men jeg tænker så også, at ja, netop fordi der ikke er så mange danske YouTubers, som laver gameplay anime, så kunne det jo godt, så var det også interessant at se, at du for eksempel også laver en spil af Naruto eller sådan noget. Hvordan tror du at eller hvordan tror du at folk ikke ser din YouTube video måske? Fordi det har jeg ikke mærke til faktisk, eller jeg har også selv tænkt over det. Nok fordi jeg tror at der er ikke så mange der godt kan lide her i Danmark, der ikke kan lide anime, eller jo, der er så alligevel nogen der godt kan lide anime og manga, men det er nok ikke sådan japansk spil, det ved jeg faktisk ikke. Det er svært at sige. Det er faktisk, ja, det er svært spørgsmål. Jamen, vi kan også bare gå videre til næste, fordi at nu ved jeg i hvert fald, at du er rigtig stor mikrofan jo. Så jeg kunne være interesseret i, hvad det egentlig fik dig til at... Hvorfor er du så interesseret i Hatsune Miku? Fordi hun er awesome. Jeg kan godt lide hendes sange. Yeah. Men det er ikke kun Miku, det er også de andre Vocaloid, Luca og Rin og Ken, eller hvad nu, ja, han hedder. Der er lidt forskellige, jeg godt kan lide. Men der er også nogle Miku-sange, jeg ikke så godt kan lide. Yeah. Men ellers er de rigtig gode Vocaloid, Miku, Hatsune. Så mange af dine YouTube-fans, eller YouTube-seere, de er vel også Miku-fans, eller hvad? Det er nok derfor måske, at de ser dine videoer mest, måske. Ja, det tror jeg faktisk, jeg ved ikke, der har været nogle par stykker nogle gange, der har skrevet sådan, om der kommer et eller andet Miku-spil, Let's Play eller en anden, som jeg har lavet før, med Projekt Diva. Ja. Yeah. Så ville de også gerne have flere Naruto, og så var der også en gang med Dragon Ball Online MMO'et. Der var på et tidspunkt, jeg var i gang med at lave en, hvad det hedder, Pokémon Let's Play, Pokémon Black. Og nu var jeg så stoppet med at lave Let's Play med det, fordi jeg tænkte, jeg ikke rigtig har lyst til at lave Let's Play af Pokémon mere. Jeg ved ikke hvorfor, jeg har bare ikke sådan lyst til at spille det mere. Så der er en del faktisk, der har skrevet til mig, hvornår der kommer Pokémon Let's Plays igen og alt muligt. Ja. Yeah. Men jeg er bare faldet fra Pokémon-spillet. Ja. Yeah. Også fordi jeg har klaret Pokémon Black igen, og så bliver man bare sådan lidt træt af at spille Pokémon Black, bare for at lave Let's Play med det. Okay. Men så tænker jeg... Det er mere sådan, jeg har lyst til at... Jeg har kun lyst til at spille de spil, jeg har lyst til. Netop, det var også det, jeg ville have spurgt om. Så jeg har ikke rigtig lyst til at spille det igen. Nej, men det er også fint. Det er også fint nok, altså, du har lyst til at lave de spil. Eller du har lyst til at lave de YouTube-videoer, fordi du har bare lyst til at vise dine gameplays. Eller lave gameplay-videoer. Det er det, du synes, der er fedt. Men nogle gange har jeg lagt mærke til mig selv, at når der nu er nogen, der skriver, at de gerne vil have flere let's plays, så er det også nogle gange svært, at skal man gøre det, eller ikke skal man ikke gøre det for deres skyld. Ja. Og så er det svært nogle gange, hvor sådan... Ja, så kan man så ikke lade være med at lave let's plays med det nogle gange. Men sådan er det i hvert fald. De beder om det. Ja. Men sådan er det jo i hvert fald, når man skal blive populær jo. Eller hvis man gerne vil blive populær YouTuber, så er man nødt til at appellere til seerne jo, på en eller anden vis. Ja, det,
Det er rigtigt nok. Mm. Men nogle gange skal det også, skal man også gøre det for sin egen skyld, jo. Ja, så derfor, så du regner ikke med, at du bliver populær, tænker jeg så, på YouTube? Det ved jeg ikke. Eller... Jeg tænker ikke på at være populær. Det kommer selvfølgelig, når det kommer, men jeg laver stadig min let's play videoer, har jeg tænkt mig. Ja. Yeah. Bare for sjov skyld, når jeg har tid til at lave videoer med dem. Så ja, også mere fordi jeg vil gerne have, at folk de skal se, at der faktisk også er masser af fede japanske spil. Det er også derfor. Mm. Så har jeg lavet videoerne, og så ja. Det er også jeg kan godt lide at lave min kanal til en kanal, der også viser nye spil frem. Sådan nogle japanske spil, vi har slet ikke kender her i Danmark, kan jeg godt lide at lave. Ja, men det er også sådan interessant. Noget, frem. Ja, det er også yeah. interessant. Ja. Så, nu du snakker omkring alle de her YouTube-videoer her, så tænker jeg også på, om du ser nogle andre YouTubere. Hvem ser du? Hvem kender du til? Den største, jeg ser, det ved sikkert masser eller noget, det er PewDiePie. Ja. Det er det næsten mange, der gør. tja, hvem mere? Så er det dig. Ja. Men er der nogen speciel grund til, at du ser dem så, tænker jeg? Dine videoer? Nej, bare generelt, hvorfor du ser de personer, for eksempel, hvorfor ser du PewDiePie? Hvorfor ser du mine videoer? Hvorfor ser du de Nå, andre? Hvis vi for eksempel siger jeg kan ikke snakke, PewDiePie, så er det fordi, jeg synes, han er en komiker, faktisk. Ja. Yeah. Der er lidt, han er sådan en type, der komiker, samtidig han spiller et spil, det vil jeg sige. Mm. Så det er jo mega fedt. Hvorfor jeg ser dine videoer, det er jo også, okay, det første, det var, jeg kan ikke snakke, sorry. Jeg så din AMV engang, og så fandt jeg så ud af, at du havde kommentator på kan ikke huske hvornår. Jeg fandt i hvert fald på et tidspunkt, om det var dig der. Mm. Så jeg, du lavede Let's Play, og så har jeg bare fulgt med det, og slide lidt og sådan. Og så har jeg også set dine tutorials med, hvordan man optager og det der. Ja. Der er ikke andre, eller hvad, du kender til? Jo, så er der også masser andre. Jeg ser også masser af forskellige tegnere fra tutorials til tegning og sådan. Og okay. Jeg kan jo godt lide at tegne og sådan. Ja. Yeah. Så jeg sætter også meget vægt på det. Okay, det er faktisk interessant. Anatomi og alt det der med krop og sådan. Ja, det er ret interessant. Ja. Yeah. Hvad der mere? Så er der selvfølgelig også... hvad der mere? Animationfilm, sjov animationfilm. Ja. Yeah. Sådan noget, for eksempel som Oni. Oni NG, eller tror nok, han hedder eller sådan noget. Han hedder i hvert fald Oni. Ja. Chris. Han er i hvert fald mega sej, synes jeg. Hans video er i hvert fald ret platte. Mm. Men de er seje, synes jeg. Okay. Kunne du være interesseret i at se nogle danskere, som lavede måske animationsvideoer, tænker du? Animationsvideoer? Ja. Det vil faktisk være ret cool, synes jeg. Ja. Altså, jeg kender ikke til nogen danske YouTubers, som laver animationsvideoer, så jeg ved ikke, om du kender til nogen danskere. Jeg kan huske, der var en gang, jeg søgte om det. Nu ved jeg så ikke nu i dag på YouTube, men der var en eller anden en dansk animation, som hvor jeg fandt, der var en eller anden, der arbejdede for Animation Workshop. Åh oh, ja. Sådan en uddannelsesskole, tegneuddannelse. Ja, Viborg, er det ikke det? Jo, i Viborg, ja. Der så jeg en eller anden dansk animation på YouTube, som jeg ved ikke, om det er en bror, eller det er bare sådan, der har bare lagt en video ud. Jeg ved ikke, om der har lavet flere eller noget. Ja, nu er Google. De har jo bare deres eget kanal. Nå, det er fedt. Jamen, jeg er også i gang med at søge på YouTube efter den der animation workshop. Men, men det kunne jeg se. Ja, ikke også, men jeg tænker mere sådan, det er trist, at der ikke er sådan nogle... individuelle personer så måske, som eller individuelle YouTubere, som laver animationsvideoer. I hvert fald, jeg kender ikke til nogen. Nej. Så. Det er også på en måde også lidt... i hvert fald, hvis jeg ikke har lyst til at lave Let's Play-videoer mere på et tidspunkt, senere af årene, eller ja, så tror jeg godt, jeg kunne tænke mig at lave sådan nogle animationsfilm, faktisk. Det kunne være interessant. Bare sådan YouTube, ja. Man gør det. Jeg kender i hvert fald ikke til nogen, så det kunne være interessant at se. Ja. Og se noget dansk. Måske
Ja, sådan en dansk animation, hvor man satte danske stemmer ind, eller sådan noget der, altså sådan originalt. Ja. Det vil faktisk være noget nyt, vil jeg mene. Jamen, sådan noget, det kan jeg også godt kunne tænke mig. Ligesom Oni. Ja. Det må meget gerne være sådan nogle... ja, hvis man nu er fucked up i hovedet i forvejen til at Ja. kunne lave sådan nogle animationer der. Men der kommer i hvert fald lige et link til hans kanal, og alle de andre, vi har snakket omkring, nede i beskrivelsen, hvis I vil tjekke dem ud. Yeah. Så Awesome. når vi nu snakker omkring andre YouTubers, så tænker jeg også på, om du kender til nogle danske YouTubers, som måske umiddelbart andre ikke vil kunne kende, eller som har få subscribers. Næsten alle kender jo Rumkaya og Son Michael og Lasse Madsen, som dem vil jeg ikke snakke om. Ja. Så er der gaming med Brandholm, er det ikke det, han hed? Blankholm, ja. Ja, nå, okay, det var det, han hed. Som engang hed Drangarn, kan jeg huske. Ja. Jeg synes, han er meget cool. Okay. Han er i hvert fald, Og ja, han er i han hvert fald en virker ret også meget interessant flink, unge. faktisk. Ja. Er der andre? Tja, hvem mere? Faktisk ser jeg ikke så mange danske YouTubere. Så det er faktisk mest dem, der snakker engelsk og sådan lidt forskellige lande. Ja. Ikke så meget danske. Okay. Tja, hvad mere? Der er jo, hvad det hedder, altså nu er det bare mig, der snakker omkring en anden YouTuber. Rainbow Hysel, jeg ved ikke, om du kender til ham. Rainbow, hvad siger du? Hysel. Han laver nemlig Pokémon Let's Plays. Det går jo. Nå, ja, ham så jeg på en tidspunkt engang. Jeg kan huske, du gav et link til det engang. Ja. Jeg har ikke rigtig set hans video, men det er meget cool, at det kun er Pokémon Let's Play, synes jeg. Eller, det er ikke kun Pokémon Let's Plays, men Er det ikke? det er i hvert fald hans main fokus, ja. Nå, okay, Og fedt. det er mest de gamle Pokémon Let's Plays. Nå, fedt. Okay. Men spiller han Pokémon Black? Det tror jeg faktisk ikke nok. Nå, okay. Ikke Så kunne det hvad være fedt, hvis han gjorde det, i stedet for, hvad jeg gjorde. umiddelbart. Jamen, det kunne man eventuelt, ja. Men Ja. ham kunne man i hvert fald tjekke ud. Ja. Og der var også en anden en, jeg kan huske, du nævnte på et tidspunkt, noget hedder Kronososa. Nå Og ja. consulting. Ja. De Ja. to der, de er også ret seje, jeg synes. Dem følger jeg også nogle gange, hvor de står der og viser deres spillere. Det kan både være nye spil eller der gamle spil eller gamle konsol og sådan. Det synes jeg faktisk er også rigtig interessant. Det er også på en måde også det, jeg sådan gerne også vil med min kanal. Bare med japanske spil og sådan. Ja, det var interessant. Yeah. Ja. Der er ikke andre, eller hvad? Og anime-DVD-film nok, som jeg på et tidspunkt nok også kan vise, når jeg har et kamera. Ja, men det vil være Hvad jeg fedt. overvejer. Det vil i hvert fald Yeah. være fedt at kunne gøre, hvis du kunne vise det i hvert fald. Yeah. Sådan nogle... Ja, nok sådan nogle DVD-film, jeg har købt fra Fagsigar. Yeah. Der er ikke andre, eller hvad? Du kender til måske? Danskere. Nu skal jeg lige tænke mig om. Nå ja. Nu skal jeg lige se, hvem har jeg overhovedet subscribet? Det er faktisk mest... jo, der er Super Pindy Kitty. Hun er Ja. faktisk også meget awesome, synes jeg. Ja, okay. Tja. Faktisk ikke så meget mere. Nå, okay. Jamen, det var også bare for at høre, om der var nogen, Så måske. jo, undskyld. Så er Nå, der også ja, men fortsæt. danske anime, WeeUse. Han er Åh, faktisk ja. også rigtig cool. Ja, Han ham kender jeg godt. er sådan en, der laver videoer med... For eksempel han... hvad er det nu, det hedder? Sådan nogle reviews. Han giver reviews til anime. Det hedder anmeldelser. Nå, okay. Anmeldelser kan man også sige. Men jo. Men jo, men altså, jo, der, ja, hun kender jeg nemlig også, han var også interessant. Yeah. Og igen, alle de YouTuber, vi snakker omkring, de kommer længe ned i beskrivelsen til, hvis I tjekker dem ud. Oh Og, yeah. Er der så mere at snakke om, eller... nej, men det er der egentlig ikke, altså, hvis du ikke kender til flere danske YouTuber, som Nej, måske. jeg har ikke rigtig noget i hovedet lige nu. Nej, men det er også fint nok, men så tænker jeg også på, om du har et eller andet, som du gerne vil ud med, et eller andet, du tænker, eller føler, eller et eller andet. Nej, egentlig ikke. Jeg kan ikke Nej, komme men på noget. det er også fint nok. Nej, men det var bare, hvis Ja, det var et okay. eller andet. Nå. Nej, men det er også fint nok, altså, så var det i hvert fald lidt fedt at have dig med, i hvert fald i den her lille podcast her, gaming podcast. Yeah. Vi kunne lave en til. Jamen, helt sikkert. Og en anden ting, det er også, at hvis I andre, som ser med her, vil være med på det her gaming podcast, så kan I jo altid
skriv til mig på min YouTube-kanal eller nede i kommentarsektionen eller et eller andet, så skal jeg nok få fat i jer, så kan I komme med. Oh yeah. Så, yeah. Yeah. Men hvis du ikke har mere tilføje, så vil jeg da sige tak, fordi du har været med. Du vil være med til den her. Jo, tak. Yeah. Og yeah, selvfølgelig så vil du, så kan du sagtens være med til de andre, eller være med til nogle af de andre afsnit af det. Ellers det vil jeg gerne. Ellers så tænker vi også på at udvide det her, hvor vi får flere personer med i det her. Åh oh ja, det kunne være fedt. Så kunne man ligesom have en større samtale med det. Åh oh ja, det kunne være hyggeligt. Ja. Yeah. Yeah. Så ja, yeah, tak fordi du har været med, og ja, og yeah, jeg håber, at tak. Og tak fordi at I andre har set med på den her video. Så håber jeg i hvert fald, at vi ses det næste gang. Ja. Yeah. Ja. Yeah. Så vi ses. Ses. Peace. Hey. Hvis I vil se mere, så husk at abonnere, og håber, at I vil dele denne video. Peace.